Hej og velkommen til Salgspiloternes podcast. Salg er et fag. At sælge er at hjælpe kunden til et valg. Vi giver dig indsigten. Du gør den til handling. I denne podcast hører du lydsiden af en af vores mange videoblogs, og stemmen du kommer til at høre er Tony Evald Clausens. Rigtig god fornøjelse. Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og den her blog kommer til at handle om motivation og provision og aflønning i al almindelighed. Så bered dig på en flyvning ind i motivationen, ind i provisionen og bonus og aflønninger, og hvordan vi mennesker bliver motiveret og hvad der påvirker vores motivation. Og lad os starte med motivation. Hvad betyder motivation? Ja, det kommer af motiv fra latinsk motivus og betyder at give anledning til bevægelse. Og det er det, motivation er. Det skal give os anledning til en bevægelse. Vi skal altså bevæge os. Og når vi snakker om grundlæggende motivation, så er der en masse myter omkring, hvad der motiverer os, og der er også noget rigtig god fakta, noget rigtig god data på, hvad motivation rent faktisk er, eller hvordan vi bliver motiveret, både i arbejdssammenhæng, men også i vores private liv. Det er altså en bevægelse. Vi skal altså bevæge os. Og der er to måder, vi kan bevæge os på. Der er i hvert fald to grundlæggende anledninger til en bevægelse. Den første grundlæggende anledning til en bevægelse, det er, hvis vi er bange for noget. Altså hvis vi har frygt, så bevæger vi os væk fra den. Langt de fleste mennesker, når de oplever noget, der er begrundet i fare, eller noget de er bange for, eller noget de er bange for at tabe, eller har angst for, så bevæger de sig væk fra den. Så det er altså også en bevægelse. Vi kan altså være motiveret fra at komme væk fra noget, der er ubehageligt på den ene eller den anden måde. Og den anden bevægelse, det er jo så hen imod, så fare, frygt er lige med væk fra, der er få undtagelser, og den anden bevægelse, det er jo hen imod, altså bevæger os hen imod noget. Det er typisk stimulus, altså noget, vi bliver glade for, når der er forenlig med glæde eller med en belønning. Og det er her, motivationen kommer ind, fordi der er sådan nogle kortsigtede ting, vi ved, der virker på kort sigt, og så ved vi, hvad der virker på lang sigt. Altså hvad der fastholder motivationen over længere tid, og hvad der, hvad der kun giver ganske kort motivation. En ganske kort motivation er typisk det, vi kalder fare eller frygt. Vi skal bare væk fra faren, væk fra frygten, så vi kommer i en ro, og vi kommer i tryghed igen, så holder vi op med at bevæge os. Så falder vi tilbage på, sådan så vi kan vi godt holde op med at, at skynde os. Hvorimod den langsigtede typisk er begrundet i glæde og sådan tre hovedting, der påvirker, om vi gider at bevæge os hen imod, i stedet for at bevæge os væk fra. Forskning fortæller os, at der er sådan tre grundprincipper i, hvad der motiverer mennesket hen imod. Ikke væk fra, men hen imod. Og det kunne jeg godt lige tænke mig lige at lave en ramme om, inden vi går videre her. Og rammen er følgende. Vi ved allerede nu, især fra noget af den forskning, der er lavet i nyere tid, at noget af det, der motiverer mennesket, det er, hvis de har en oplevelse af selvstyring. Altså, de har en oplevelse af en ramme, de kan arbejde indenfor. Der er sådan en klar afgrænset ramme, det der afgrænset ramme, det der i gamle dage blev kaldt kompetencerammen i virkeligheden. Altså, vi har en ramme inden for, hvilket jeg kan arbejde. Her er mine opgaver det her, det her indflydelse på, det her altså magten over, det her, det kan jeg bestemme, det her kan jeg ikke bestemme, jeg ved, hvor mit ansvar slutter, og hvor det starter, og når jeg har ansvar for noget, så er jeg også indflydelse på det, jeg har ansvar for. Og det er meget vigtigt at huske det her med selvstyring, at når vi har, har lyst til, at et andet menneske skal have motivation, eller hvis vi har det selv, så skal vi give magten og ansvaret, de skal altid følges sig mange erhvervsledere, de giver ansvar uden at give magten, altså indflydelsen. Så de, du har ansvaret for det her, men jeg fortæller dig, hvordan du skal gøre det. Det er det motiverende, som udgangspunkt. Så en af de første ting, du skal være opmærksom på, det er, hvis jeg skal motivere en medarbejder, en kollega eller mig selv, så skal jeg være sikker på, at det, jeg har ansvaret for, har jeg også indflydelse på. Det behøver ikke være 100% indflydelse, men jeg skal i hvert fald have noget indflydelse. Vi ved, det er stærkt, stærkt motiverende for mennesket i det øjeblik, vi har en oplevelse af, at her er min ramme, det her, det jeg kan arbejde indenfor, det er det her, jeg kan styre, det er her, jeg har ansvar, og det er også her, jeg har indflydelse på det, jeg laver. Gammeldags handler ofte om frygt, altså autoritær, autoritær motivering, hvor at jeg igennem det faktum, at jeg er leder, eller det faktum, at jeg har en eller anden form for magt over dig, så kan jeg fyre, jeg kan hyre, jeg kan styre dig. Og det har ofte en øjeblikkelig virkning på motivationen, fordi vi, vi, forsøger at komme væk fra kritikken, væk fra det, der frygter os, fra styringen, fra hyringen eller fra fyringen, vi er interesseret i at komme væk fra det, så bliver vi motiveret. Men det er kun en kortsigtet motivation. Den holder ikke på det lange løb, fordi så falder vi tilbage til, så lige snart vi føler tryghed, så holder vi op med at lave noget. Så man kan sige, det er om du spiller for at vinde eller for ikke at tabe. Frygt det er typisk, når det er motivationsfaktor, frygt er en motivationsfaktor, så spiller jeg for ikke at tabe. Og det er ikke særlig progressivt. Så selvstyring er ret vigtigt, hvis vi skal motivere en medarbejder, skal vi motivere en kollega, skal vi være sikre på, at vedkommende har en oplevelse af, og faktuelt også har indflydelse på det, de har ansvaret for. Det kan være en stor ramme, det kan være en lille ramme, det er fuldstændig lige meget, de skal bare have en klar afgrænset ramme, hvad er, min, hvad er mit ansvar, hvad er min indflydelse, hvornår er jeg lykkes, og hvornår er jeg mislykkes. Det ved vi har en stor effekt på, om vi er motiveret. Den anden, det er det, vi kan kalde dygtighed. Så dygtigt, altså oplevelsen af, at der er noget, jeg er dygtig til. Og vi ved, det motiverer, fordi det er igen hen imod. Hvis der er noget, jeg føler, at jeg er god til, så har jeg lyst til at gå derhen, hvor jeg er god. Jeg har så lyst til at bevæge mig hen til et sted, hvor jeg oplever succes. Så i motivationen af en kollega skal jeg have meget fokus på, er der noget, vi ikke kommer til til. Hvis de kun bliver udsat for opgaver, de ikke er dygtige til, så bliver de demotiveret. De har altså brug for at få nogle sejre, de har brug for at få at opleve nogle succeser. De har også brug for en udvikling. De har brug for at kunne udvikle sig og blive dygtigere. Og føle, at der er en udvikling, en dygtighedsgørelse. Jeg bliver altså dygtigere og dygtigere til det, jeg laver. Jeg får nye ting, nye evner, nye indsigter, ny viden, der gør mig dygtigere. Og se, <coughs> faren i det her, det er jo, at det er meget individuelt, hvor meget dygtighed er for de forskellige mennesker. Nogle mennesker vil have rigtig meget dygtighed og kun gøre det, de er dygtige til. Og har slet ikke rigtig lyst til at gå uden for det, de er dygtige til. Andre mennesker bare de har lidt succes et sted, så er de meget, meget eventuelt lyst, og har lyst til at begive sig ud i nye områder, med store risikotagning, gå ud ind i nye områder, og så og udforske det. Og det er vores job, når vi skal motivere både os selv og andre, at vi ved, hvad er vigtigt for individet. Hvad er vigtigt for, at individet kan blive motiveret, når det kommer til dygtighed. Så skal der være 90% det, er du dygtig til, det, er du er god til, det kan du, det kan du lykkes i, og 10% udvikling, altså 10% udfordring uden for komfortzonen. Eller skal det være 40% dygtighed og 60% øh, uden for komfortzonen? Det er vidt forskelligt. Det vil de også kunne se i dine kollegaer og dine medarbejdere, hvis du er så heldig at have sådan nogen, at der er stor forskel på, hvor eventuelt lysten folk er, hvor hvor kreative de er, hvor meget de opfinder opgaver for sig selv, og hvor meget de bare har lyst til at blive der, hvor de er. Men vi ved, at det her med, at jeg oplever, at jeg er dygtig til noget, er en stærk motivationsfaktor. Hen imod. Ikke væk fra, men hen imod. Så når du giver dine medarbejdere eller dine kollegaer muligheden, eller dig selv muligheden for, at der er noget, du er dygtig til, så ved vi, at din adfærd bliver tiltrukket. Du får lyst til at gå hen og bruge tid der, hvor du er dygtig det er også en udfordring, hvis vi skal gøre noget, som vi ikke er særlig dygtige til. Det er at blande dagen op med lige dele noget, jeg er dygtig til, og noget, jeg ikke er så dygtig til. Så det er det mindste på den daglige plan, har en oplevelse af succes. Og det betyder faktisk også, at du skal definere, hvornår er du lykkedes. Hvornår er du lykkedes, kære kollega, kære medarbejder. Hvornår er du lykkedes som menneske. Hvis du leder, hvornår er du lykkedes som leder. Det er ret vigtigt at definere det her, og have det som en målsætning i dagligdagen. Hvornår er vi lykkedes, mere end hvornår vi er mislykkedes. Fordi <coughs> det fortæller kun om, hvad der ikke duer. Og så har vi fokus på det. Vi skal have fokus på, hvad der dur, hvornår er vi lykkedes. Og den tredje ting, det er formål. Mennesket er et formålsbestemt individ. Sagt på en anden måde, vi mennesker, vi læser formål ind i en hvilken som helst ting, vi gør i vores liv. Vi har lyst til at læse formål ind i det, fordi formål er vigtigt for os. Vi, er altså, vi bevæger os hen imod det mål, vi har. det formål, vi har. Så hvis vi skal være sikre på at vi er motiveret Så skal vi have et formål der skal, være en, der skal være en målskive Der skal være noget vi skal hen imod Hvad er formålet med at være her Og det kommer vi til at snakke om når vi snakker om aflønning Og provisioner og bonuser lige om lidt Så kommer vi til at tale om det her med målet Hvad er målet egentlig Der skal være et højere formål Der skal være sådan at individet har en oplevelse af Hvad er formålet med mit arbejde Hvornår er mit arbejde lykkedes Hvad er formålet for mig Hvad er formålet for min arbejdsgiver For mine kollegaer, For de andre i virksomheden Hvad er formålet det er de tre ting, der påvirker os. Det er altså selvstyring, at vi oplever, at vi er dygtige, og vi bliver dygtigere, og et oplevelse af formål. Og det er jo forholdsvis banalt, det her. Det er jo virkelig, virkelig ikke raketvidenskab. Det er nemt at forstå, men mega, hammerende svært at implementere. Fordi vi både skal kigge på en gruppe, altså hele din virksomhed, eller de mennesker, du er sammen med. Vi skal også kigge på individniveau. Og nu bliver det lige pludselig svært at implementere. Fordi jeg skal jo for det første kunne identificere, hvad vil give min gruppe eller min virksomhed selvstyring, oplevelse af dygtighed og formål? Og hvad vil give hver enkelt individ i min gruppe oplevelsen af selvstyring, dygtighed og udvikling og formål? Og hvad vil give dig oplevelsen af selvstyring, dygtighed og formål, hvis vi snakker om selvmotivation? Og der bliver det svært. Du skal altså arbejde meget hårdt på at kunne identificere, hvad er det, der giver dig motivation i din hverdag, i dit arbejde, i det du har mål, det mål du måtte have. Og det skal være mere end blot en enkelt ting. Det skal være flere forskellige ting, du kan arbejde med. Fordi vi ved allerede nu, der er en ting, der er helt sikkert i livet. Og det er, at der kommer til at ske noget, vi ikke havde forventet. Der sker noget uventet. I løbet af en dag sker der noget uventet. Så vi kan allerede vide nu, at der kommer til at ske noget uventet. Og når vi ved det, så skal vi have planlagt, hvad gør når der sker noget uventet negativt? Og hvad gør når der sker noget uventet positivt? således jeg kan fastholde min motivation. Se, det her, det her, jeg har jeg ikke kun sagt øh, i, i, en 10 år nu. Det er der masser af andre, der også har sagt og snakket om motivation og motivationsfaktorer osv. Og, så videre, så, videre, så videre, og det, der er det besværlige det her, det er, at vi skal identificere det ned på individniveau. Så du skal altså, hvis du er leder, tale med dine medarbejdere og med dine kollegaer om, hvad er det, der giver dig, kære kollega, oplevelsen af, at du, hvad er din ramme, hvad er din arbejdsbeskrivelse, hvad har du magt til, hvad har du ansvar for, og sørge for de sammenfaldende, i hvert fald i udstrakt grad, at man har en oplevelse af, men også indflydelse for det, man har ansvaret for. Du skal hjælpe dem til selv at kunne forstå det, der er hele meningen med medarbejderudviklingssamtaler. Det er i virkeligheden at finde ind til bunden af, hvad, hvad vil du gerne være dygtig til? nogle mennesker, og det kan være nedstående, hvis du er meget sådan energisk, og du hele tiden gerne vil udvikle dig og blive dygtigere, de har ikke brug for ret meget dygtighed. De har ikke brug for at blive ret meget dygtigere. De har ikke det her lyst, det her drive og så skal vi jo skal vi finde ud af, hvad det er, lige ved det her person, der vil give mennesket oplevelsen af, at de bliver dygtigere. De vil typisk finde, de her meget lidt lukkede mennesker, de vil typisk finde årsagen sådan uden for selv, at jeg vil gerne have et bedre idb system eller en bedre brosyre, eller en bedre dit eller en bedre datten. Men hvad kan mennesket selv tage ansvar for? Noget af det, der påvirker motivationen, det er, at mennesket tager ansvar for menneskets motivation. Så du skal altså tage ansvar for din egen motivation. Du skal også tage ansvar for at sætte dine medarbejdere dine kollegaer i stand til at tage ansvar for dem selv, og bede dem om at tage det her ansvar, så at de kan beskrive, hvad er selvstændighed for mig, hvad er dygtighed for mig, og hvad er det højere formål. Hvis du leder en virksomhed, så skal du have et højere formål. Der skal være noget, der er højere end løn og indtjening og profit. Fordi vi ved allerede, hvad der sker, når løn og indtjening og profit er det eneste mål. Det er, at vi bliver destruktive i vores adfærd. Det var i virkeligheden det, der skete i 2008. Det var, at alle banker og investeringsfonder osv., de har meget mere fokus på at tjene penge nu, end de har fokus på at se, om det var destruktivt over tid. Og det er ret vigtigt, det her. Vi må ikke kun, selvfølgelig skal vi være en lønsom virksomhed, selvfølgelig skal vi have profit, det må aldrig, altså det er sådan en basis, men vi skal have et højere formål. Hvad er formålet med dit arbejde, kære kollegaer? Hvad er formålet med vores, med gruppens arbejde? Hvad er formålet med hele virksomhedens arbejde? Hvad er formålet? Hvad er vores værdier? Hvad er vigtigt for os? Og så skal de værdier være vores ledetråde og vores fyrtårne i det daglige arbejde, således vi dagligt har en klar følelsesmæssig og kognitiv oplevelse af, hvad er selvstyring, hvad er dygtighed, og hvad er formålet med mit arbejde. Det er jo så kort, at jeg nu kan gøre det for, for hvad, hvad man egentlig kan kalde sådan grundlæggende motivationsfaktorer. Hvad lad os lige prøve at kigge på, på noget af det, som mange ledere og mange tror motiverer, nemlig straf. Straf er enormt virksom. Altså hvis jeg, hvis jeg gerne vil have, at du lader være med at gøre noget, så er straf enormt virksomt pause, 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 hvis jeg ved, at jeg bliver taget. Altså hvis jeg ved, at sandsynligheden for, at straffen kommer og bliver gennemført er høj, så har straf en fantastisk kortsigtet indvirkning på min motivation. Og det er ret vigtigt det her. Det er ikke straffens størrelse, der, der, der sådan er det helt vigtige her. Nej, det er mere om, hvor stor sandsynligheden er for, at straffen bliver gennemført. Altså, at jeg rent faktisk bliver straffet. Og det er jo den store forskel, hvis de kigger på Danmark, så kigger vi på, at vi har ikke ret mange mor i Danmark, vi har ikke ret mange drab i Danmark, og det har vi ikke, fordi opklaringsprocenten ligger i den gode ende af 90'erne. Jeg tror, det er 5 eller 96 procent af alle drab i Danmark, der bliver fuldt opklaret, og der bliver domfældelser på det. Så sandsynligheden for at slå nogen i hel i Danmark og blive taget i det og komme i for det, er ret høj. Og derfor er det en af årsagerne i hvert fald til, at vi har så lav en morret i Danmark. Hvorimod andre lande, der har langt mindre opklaringsprocenter, har meget højere drabsrater. Det er et lidt drabeligt eksempel, men det er et godt eksempel på det. Lad os sige det på en anden måde. Hvis du vidste, at sandsynligheden for, at du ville blive taget af en fotovogn eller af en, en færdselspatient, hver gang du kører for stærkt, hvor meget vil du så køre for stærkt? Det er ikke så meget bøden størrelse, det handler om nu. Det er mere om, hvis du vidste, at der var en høj sandsynlighed for det, ville du sandsynligvis ikke gøre det. Men du kan blive foranledet til at tænke, jamen jeg skal bare have noget nu og her. Jeg skal have en kortsigtet, hurtig resultat. Så er frygtbaseret ledelse, eller frygtbaseret motivation, fantastisk til den korte bane. Men mennesker holder op med at være kreative, når de er bange. De holder op med at tænke selv, når de er bange. De begynder at arbejde efter reglerne. Bare det at sige arbejde efter reglerne, siger jo alt. Fordi vi som ledere, som mennesker, og som gode kollegaer, vi, vi kan aldrig udtømmende beskrive, hvad en arbejdsopgave er. Sådan at, hvis, hvis, hvis vi gør det, hvis vi begynder at beskrive det, så er det sådan nogle lange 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 manualer som ikke nogen kan huske. Men så begynder folk at arbejde på at undgå at tabe, men at arbejde på at vinde. Hvad end vinde og tabe, hvor er den her sammenhæng? Og derfor vil du typisk have en lyst til at sige, jamen, øh, til dine børn eller til dem du har har en eller anden form for indflydelse over for så prøve at styre med frygt og sige, hvis du gør det her, så sker der det her. Men det virker altså kun hvis det rent faktisk sker. Og det virker også kun, hvis der er en korrelation, altså et sammenhæng mellem, hvad straffen er, eller hvad konsekvensen er, om du vil. Det, det, det påvirker ret meget, om jeg flytter mig. Ellers så begynder jeg at lede efter smuthullerne. Hvordan kan jeg snyde straffen? Man lukker altså meget mere ned for menneskets kognitive kræfter, i det øjeblik, at man arbejder på frygt- eller strafbaseret, eller afstraffelsesbaseret ledelse eller motivation. Det virker på kort sigt. Men det gør det ikke på lang sigt, fordi mennesket begynder at lede efter hullerne i osten. De begynder at lede efter, hvordan kan jeg undgå den her adfærd. Hvor glæde eller stimulus, som du vil, det fører frem til mere af samme adfærd. Vi har altså lyst til at give mere af det her. Vi har lyst til at komme tættere på at få den her stimuli, få den her belønning eller få den her glæde. Og det er der formålet, dygtigheden og selvstændigheden kommer ind, for det er det, der i virkeligheden driver mennesket til at lave de resultater, de gør. Man kan sige, at ægte vindermentalitet har hverken noget med at tabe eller vinde at gøre. Ægte vindermentalitet handler om aldrig at give op. Og hvis du aldrig giver op, så er det fordi, du har det her drive. Du har den lysten til at rejse dig op igen. Og den får du kun, hvis du har en oplevelse af et formål. Du har en oplevelse af, at jeg bliver dygtig. Hver gang jeg fejler, så bliver jeg rent faktisk dygtigere. Og jeg har en, formål en oplevelse af, at jeg har selvstændighed. Jeg har selvstyring i det her. Jeg kan styre noget af det i hvert fald. Jeg har i hvert fald oplevelsen af, at jeg kan styre noget af det. Så det korte og lange det er, at vi ved, at I nødstilfælde, hvor vi skal have hurtigt kort resultat, der virker frygt og angst, det virker fantastisk, men hvis mennesker skal tænke selv og arbejde selvstændigt, hvilket langt de fleste mennesker skal i dag, de, skal, de langt de fleste mennesker skal rent faktisk bruge masser af kognition i deres arbejde, og kunne tænke selv, kunne tænke ud over, hvad, hvad bliver konsekvenser af det, at lave laver, kunne tænke fremad, kunne tænke tilbage, kunne tænke på kollegaer der, kollegaer der, kunder der, ledelse der og medarbejdere der. Og det er en forholdsvis kompleks størrelse, der skal navigere i sådan en social fordi det, er det vi er, vi er sociale væsener. Og vi ved, at frygt lukker ned, og det gør, at folk de begynder at begynde at arbejde på deres eget og beskytte sig selv, og ikke til det fælles bedste. Og slet ikke til individets langsigtede bedste, for de har meget mere fokus på at undgå straffen. Og det bringer mig hen til aflønning. Igen, altså videnskab mangler ikke en pari på det her. Der er masser af videnskab, der fortæller, at penge ikke virker på det lange vi ved, at hvis mennesker får et højt lønhop, så går der ikke ret lang tid. Der går mellem 6 til 12 måneder. Så vil deres udgifter have stedet lige meget, som de var før. Det vil sige, at de altså, deres rådighedsbeløb er måske større, men det er deres udgifter også. Så vi ved, at jo mere folk de får i løn, jo større bliver deres faste udgifter. Så det er sådan Pareto-effekten, altså 80-20-reglen, at hvis du kigger på dit eget forbrug lige nu, så vil du bemærke, at 80% af dit rådighedsbeløb sandsynligvis er faste udgifter. En eller anden art. Så er jeg kun 20% i rådsmøb. Det gælder for de fleste mennesker i, de meste, i det meste af tiden. Det vil sige, at hvis vi, hvis vi arbejder med lønmodeller, hvor lønnen er det, der skal motivere, så ved vi allerede nu, at nok er aldrig nok. Altså, man vil altid have mere. Hvis det er det eneste, der driver mig på arbejde, hvis det er det eneste, der driver på det, jeg skal lave, det er, at jeg får noget i løn. Så det er det eneste, der driver mig, så ved vi allerede nu, at utilfredsheden den kommer. Så selvom du får 300.000 kroner om måneden i løn, så på et eller andet tidspunkt, så er du ikke tilfreds. Så vil du have mere, fordi dine udgifter er stedet lige så meget. Du vil gerne have mere, fordi hvis det er eneste, der driver dig, så er penge aldrig nok. Men mindre du har sat et beløb, det er de færreste, der har sat et fast beløb, så det er det her, jeg vil have. Det har de typisk, når de ikke har det. De fleste mennesker vil gerne have 100.000 kroner om måneden, lige indtil de får det. Så vil de gerne have 125, eller 130, eller 150, eller 300.000, alt efter, hvad de har vendet sig til. Så løn er faktisk kun vigtig, hvis jeg ikke har penge nok til at betale mine udgifter. Så, så, løn er faktisk kun vigtig i det øjeblik, at jeg kan mærke, at nu har jeg ikke råd til at købe det, jeg plejer at købe, eller købe det, jeg gerne vil købe, eller jeg har faktisk ikke mit rådsbeløb, eller mit løn er ikke høj nok til, at jeg kan betale for det eller det, eller hvis der sker en uforudset ting, jeg har ikke nogen opsparing, så betyder løn noget. Og så er det jo, at man bliver meget, meget utilfreds, og ofte også meget destruktiv. Hvis man altså har højere udgifter, end indtægter, så bliver lønnen så bliver løn det issue. Men det er det eneste tidspunkt, det er det issue. Så man kan sige, det er faktisk aldrig en motivationsfremmer. Det er tværtimod tvært altid en motivationshæmmer, med mindre vi får en løn, der er tilpasset til det niveau, hvor vi siger, okay, pengene er ikke et problem. Jeg har egentlig det, jeg skal bruge lige nu. Det er ikke pengene. Det er ikke sådan, at jeg ikke har råd til at tage på ferie, eller ikke råd til at købe en bøf på fredag. Nej, nej. Så, så, så er det bare sådan en vedligeholdelsesfaktor. Det er kun, hvis mine udgifter stiger, eller min løn falder, at det bliver en demotivationsfaktor. Hvilket bringer mig over til provision. I Danmark har vi en tendens til at lave provision, som er, at man har en fast løn, og så får man en provision oven i det. Provisionen er betinget af, hvad man laver. Typisk er det sælgere. Så typisk vil sælgere få en eller anden form for provision på deres lave grundløn. Provision har mange, mange fordele. Ingen af dem er for kunderne. Fordi det er typisk er i en kundeinteraktion, at vi har provisionen. Og lad mig forklare hvorfor. Vi er tilbage til, hvad der motiverer mig. Forestil dig, at du skal købe noget af mig. Og min eneste motivation i mødet med dig, det er for dig overtalt og for dig overbevist om, at du skal købe det af mig, fordi ellers altså får mine børn ikke mad, og jeg får ikke penge til at kunne betale mine udgifter. Kunne du godt tænke dig at sætte foran sådan en sælger? Tror du, at mine indsigt og min lyst til at hjælpe dig er betinget i, hvad du har brug for, eller tænker du, at jeg har mere fokus på mig selv? Ja, det er jo ret retorisk, ikke også? Fordi hvis det eneste, jeg tænker på, det er min egen løn, så vil jeg gøre, hvad jeg kan overhovedet for at få dig til at købe et produkt. Og det vil jeg gøre på kort sigt, for jeg skal sådan set bare nå det frem til den første, eller til mit det her kvartal. Jeg skal bare nå frem til det her kvartal. Så skal det nok gå. Jeg skal bare have penge op til, at jeg kan betale mine terminer, eller min husleje, eller min børns skolegang, eller hvad det måtte være. Det vil sige, at produktionen er faktisk destruktiv, også for virksomhedens mål. Fordi det handler aldrig skal sælge noget, så handler det aldrig om at få salg i dag. Det handler om at have kunden i morgen. Vi skal altså basere vores indsats på salgsområdet på, at kunder har lyst til at købe igen. Men det har de jo ikke. Hvis min sælgers, min sælgers hovedformål det er at komme af med nogle produkter hurtigt, uagtet om kunden så har brug for det eller ej, så får vi købers fortrydelse. Og når kunder fortryder, at de har købt noget, så vil de arketypisk bebrejde det på sælger. Og nu associerer de sig altså sælgeren til en dårlig beslutning. Og hvor stor er sandsynligheden så får de har lyst til at tale med den sælger igen? Nej, det har de ikke. Fordi sidste gang, jeg købte noget af den her sælger, der fortrød jeg det. Og det er din skyld, sælger. Det er ikke rigtigt. Det er selvfølgelig menneskets egen, egen, egen skyld. Det er jo deres ansvar, de skal tage ansvar for sig selv det er ikke det, de fleste mennesker oplever. De oplever, at motivationen er, at nu skal jeg undgå, altså væk fra sælgeren, ikke hen imod sælgeren. Så hvis vi skal have kundemotivation, så handler kundemotivationen rigtig meget om, at de oplever, at sælgeren sætter sig ud af sin egen behov, og sætter sig ind i det, som alt salgsundervisning overhovedet nogen snakker om, det at vi skal forstå kundens behov. Og det mener helt bogstaveligt, kundens behov, også det kunden måtte have behov, der ligger uden for mit produkt. Det skal jeg kunne forstå. Også hvis kundens behov er noget andet end mit produkt. Men det hjælper provisionen ikke til. Jeg kan godt forstå, at virksomheden har lyst til at betale provision. Fordi så er der ikke nogen faste udgifter. Det vil sige, at jeg betaler kun sælgerne eller de her mennesker, det de laver. Altså når de laver et salg, det er det eneste, de betaler for. Så har jeg ikke nogen udgifter. Jeg, jeg har kun, kun udgifter i forbindelse med et salg. Det er fantastisk. Lige bortset fra, det er destruktivt for den langsigtede salgstrategi. Derfor virker provisionen ikke mere. Det virker ikke i hvert fald på et konstruktiv, salgsstrategisk måde, fordi jeg skal hele tiden finde nye kunder. Det bliver sværere og sværere for mig at lave gensalg. Og det nemmeste salg, man overhovedet kan få, det er jo gensalg. Altså det er folk, der har købt af dig før og har været tilfredse med det. Det er nemt, det kræver meget mindre introduktion, meget mindre demo, meget mindre snak, meget mindre møder, meget mindre alt muligt. Derfor skal vi basere vores salgsindsats på, at folk har lyst til at købe af os igen, mere end på, at vi hele tiden skal have nye kunder. Og hvis du kun har provision, og det er provisionen og lønnen, der, der styrer dig, så ved vi allerede nu, at kunderne falder bort. At komme med et eksempel fra min egen virksomhed. Vi købte i salgspiloner på et tidspunkt en stor og meget dyr, for os meget dyr, kopimaskine og printer. Og det var meget, meget dyr i vores verden. Og første gang, vi havde et problem, så ringede jeg til den sælger, som havde solgt på kopimaskinen. Og så sagde vi, at vi har et problem med det her. Og det sælgeren sagde, at det jo følgende, ved du hvad, du skal lige ringe på, og så gav han mig telefonnummer 12345678 og, og, så hjælper de der. Hej, hej, du, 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 du. Han var professionslønnet. Han havde kun fokus på, den her mand, der ringer til mig nu, ham der er Tony fra Salgsbyrået, han ringer til mig nu, omkring en printer, jeg jo har solgt. Jeg kan ikke sælge ham nogen nye printer lige forløb, jeg har lige købt den her. Så jeg gider simpelthen ikke at bekymre mig om. Det var ikke godt for virksomheden, kan jeg fortælle dig. Det var heller ikke godt for, om jeg nogensinde har lyst til at købe en ny printer af den virksomhed. Fordi jeg havde jo netop ikke oplevet, at sælgeren var til for mig. Han kiggede kun på en ting, det var, kan jeg tjene penge? Lige nu her på ham der, Tony, det kan jeg ikke. Jeg er provisionslønnet, ergo gider jeg ikke at kigge på langsigtet. Jeg kigger kun på kortsigtet. Det er et problem med provision. Det er også problemet med bonusser. Så hvis vi arbejder med bonusser et kort øjeblik, og snakker om motivation i forhold til bonusser, så jeg lige at kigge på det et kort øjeblik. Bonusser skal være i ordets bogstavsstand en bonus. Det vil sige, at min grundløn skal være høj nok til, at jeg kan klare mig uden bonusen. Kan jeg det, så bliver bonusen en slags økonomisk belønning. Men jeg ved selv, at hvis jeg ikke får bonusen, så klarer jeg mig for den grundløn, jeg har. Det er meget mere motiverende. Altså forudsat, at du har styr på de her mennesker, der skal have bonus. At du har styr på at følge op på deres arbejde til daglig. Hvis du er en doven leder, du tænker, jeg gider overhovedet ikke, eller ved, at det går til daglig. Jeg kigger bare på resultaterne, og hvis de ikke er der, så får de ikke deres bonus. Så nu gør jeg det at skrue ned for deres grundløn og op for deres bonusser, så det bliver provisionsagtigt, og så skal adfærden nok komme. Og det gør den også, men kun på kort sigt. Den gør ikke på lang sigt. På lang sigt, der bliver det destruktive, fordi de har mere fokus på at få solgt deres produkt, end på at rent faktisk at afdække kunden. Plus det faktum, at det er dyrere at få nye kunder, Altså det er en større indsats at skal lave nye kunder, end at skal gensælge til kunder, der har købt før og er tilfredse. Mit råd er, afbryd provision. Lad være med at give provision. Jeg har skrevet en hel blogindlæg om det, der hedder provision fordel. Ingen af dem for kunderne, hvor jeg uddyber på grund af det, jeg snakker om her. I stedet for at have en høj eller god fast løn, som de er tilfredse med, som de kan leve for, og så må du gerne lave bonusordninger. Men de skal ikke være fuldstændig absurde store bonusser. Altså det skal ikke være sådan, at det er en fordobling, eller en tredobling, eller en firedobling af min løn lige pludselig, hvis jeg får den her bonus. Og de så får folk tunsyn så får sælgeren igen tonsyn, Så er det ikke længere, så er sælgeren ikke længere motiveret af, at jeg skal passe mit arbejde og sørge for, at kunderne er godt tilfreds. Nej, så er jeg motiveret, at jeg skal have den her store bonus, og den skal jeg bare have så hurtigt som muligt. Og jeg skal bare nå mine mål. Og det skal jeg, for ellers altså får jeg ikke de penge, jeg egentlig havde regnet med. Og jo er mine penge. Det er jo mine penge, de her bonus. De har allerede havde ejerskab på det. Og der findes en forsker, der hedder Caldini, der arbejder med det her, som har kigget meget på, hvad der hvad påvirker os. En af de ting, der, der påvirker vores adfærd rigtig, rigtig meget, det der hedder konsistens- eller forpligtelsessystem Og forpligtelsessystemet er, at hvis jeg gør noget, fordi jeg gør det, altså hvis jeg først har besluttet mig for, at nu vil jeg gøre det her for dig, jeg gør det egentlig ikke, fordi du giver mig en belønning, jeg gør det, fordi jeg har lyst til det, så det er det meget større fremmer for min motivation, altså min selvstyring, min dygtighed og mit formål. Formålet er jo så at hjælpe. Det er meget større, end hvis jeg gør noget for at få en belønning. Fordi så siger jeg til mig selv, at det gjorde jeg kun for at få belønning. Og der er masser af eksempler på det. Der er masser af eksempler på, hvordan salgskonkurrencer virker helt fantastiske, men kun imens konkurrencen er der. Fordi nu, når vi laver en salgskonkurrence på et bestemt produkt, så er fokus på, at vi skal have det her weekendophold, eller den her økonomiske bonus, eller hvad ved jeg, så gør vi alt, hvad vi kan for at nå derhen. Når salgskonkurrencen ophører, vi ikke længere for en bonus, så holder vi op med adfærden. Det er bare argumentet for det, jeg siger. Vi skal jo have lyst til at lave adfærden på de her forskellige produkter, uagtet at vi får en bonus. Så derfor skal bonuserne være så små, at de i virkeligheden mere er symbolske, end at det er noget, vi vil have. Og så synes jeg jo, som salgsunderviser, at vi skal have fokus på, at den her adfærd til, at man har lyst til at have et fokus på produktet, fokus på det, det er noget, man gør, fordi man har lyst til det. Fordi man tror på produktet. Ikke fordi man får et weekendophold, eller biografbilletter, eller hvad vi jeg. men fordi man har lyst til det. Det må også være det, der er i virksomhedens interesse, at vi har nogle mennesker, der gør det, fordi de har lyst til det. Så er vi tilbage til motionen. Har de selvstyring? Har din en oplevelse af, at de? de har selvstyring? Har de en oplevelse af formål? Har de en oplevelse af, at de? de er dygtige til det? Og så skal du uddanne dine, dine sælgere til at være dygtige og give dem det her, og finde ud af, hvad der er, der motiverer dem. Det var så kort, som det kunne gøres i forhold til motivation og provision og aflønning. Og lad os blive ganske kort sige det. Tre ting. Selvstyring, dygtighed, formål. Lad os være opmærksom på, at folk bevæger sig væk fra eller hen imod. Folk virker super godt på kort sigt, men det lukker ned. Jeg spiller for at undgå at tabe, i stedet for at spille for at vinde. Så vi ved allerede, at væk fra frygt, det virker kortsigtet, men på lang sigt skal vi have glæde, nemlig hen imod adfærd, der gør, at mennesket selv tænker, selv tager initiativ og selv tør tage nogle chancer i den her dagligdag, så de aldrig kommer til at arbejde for reglerne eller arbejde ifølge reglerne, eller i virkeligheden sætter bare og beskytter sig selv imod, at de må endelig ikke lave nogen fejl, og de skal endelig ikke have nogen, der kan bebrejde mig, og jeg skal bare have min bonus eller min provision. Fordi provision har ikke nogen fordel for kunderne, og det er det, hvis du er en salgsorganisation, du skal leve af. Du skal leve af, at kunderne har lyst til at komme igen. Det har de altså ikke, hvis vi har prakket dem noget på, eller haft meget mere fokus på, at vi skal sælge noget, end om de rent faktisk har behov for det. Og det der med, om de har behov for det, det ser sælgeren meget mere væk fra, hvis de kun har en provisionslønning eller en stor bonuslønning, de har kigget på og har fokus på. Så vi skal altså finde noget at motivere sælgeren til at sælge vores produkter, uden de får penge for det, fordi de, deres grundløn skal være det, de får penge for, netop at sælge produkterne. Det var en ordentlig flyvetur ind i motivation, ind i aflønning og provision, og jeg håber meget, du kunne bruge det til noget derude i virkeligheden, derude i salgets og motivationens virkelighed. På gensyn.